get low when the whistle go. Skal jeg bare igen? Ja, vi er i gang. Jeg tror, I dag så vil mine venner stille spørgsmål til mig. Så skal jeg så svare på dem. Hvor højt elsker du at tage selfies? Det synes jeg faktisk er ret kedeligt. Okay, fint nok. Hvorfor hedder Falcon Falcon? Fordi vi synes, det var et godt navn at give vores hund. Man skal kunne se det mere, Patrick. Har du engang pillet bussemænd? Nej. Fint nok. Ja. Var det det? Ja, det var det. det var det. Det er et spørgsmål, jeg har lige til dig i dag. Så er vi Kasper her. Og nu skal jeg bare gå din vej. Ja. Gå bare skrive. Okay. Hvis du skal nævne 3 af dine bedste venner, hvem skulle det så være? Simon, Morten, og dig. Okay. Og så har jeg lige 2 challenge til dig. Du skal kæmpe mod mig, eller i den ene skal du kæmpe mod mig, men ikke i den anden. I FIFA. Nej. Det er water challenge. Det ved du sikkert ikke, hvad er, men også skal vi også bold, så vi kan lave boldensatse. Det kan jeg ikke. Ikke mere? Nej, ikke mere. Skal vi prøve at se, hvor godt du kan? Jeg kan ikke mere. Okay, så laver prøver vi en water challenge. Jeg kan fortælle jer. Hvad er det? Jamen det er sådan, hvor der sidder, vi skal udenfor at gøre det. Men så er der 2, der sidder sådan over for hinanden, og skal have munden fyldt med vand. Og så skal den sidste, så skal Oliver sidde med kameraet og filme os. Og så skal han også finde nogle videoer og se, om vi kan få os til at grine. Så skal vi prøve at holde det inde i os. Nå, okay. Den challenge har jeg lavet. Okay. Men jeg kan så ikke lave et boldensatse. Nej, det skal nok blive. Jeg glæder mig til det her. Det var en gang. Jeg glæder mig. Okay, kom til liv. Nej. Okay, vi kan bare sidde over for hinanden dem her. Vi skal bare lige slå på. Sådan. Jeg henter de 2 glas og fylder dem. Nå, hvordan har din dag været, Patrick? Den har været god. Den har været rigtig god. Du skal filme ordentligt, så de kan se os begge to. Så Kan vi ikke tage en af de andre stole og sætte os herude, så kan vi sidde og spytte ud i græsset, hvis vi griner? Kom lige en anden stol, hvis ikke vi kan med. Her. så jeg skal lige hente en Chromebook, mand. Ja. Nej. Men vent lige. Jeg tager den. Ja. Halløj, nu tager jeg lige den her mobil her. Så henter mine 2 venner lige nogle Chromebooks, så vi kan sidde med og se nogle af de videoer, hvad Oliver skal vise os. Jeg vil lige sige, at vi skal bruge 2 Chromebooks, så vi hver kan sidde med 1 Chromebook og se. Nej, Oliver han skal bare sidde og vise os dem i videoen. Og lige du kan også lige tage en stol til dig selv. Så vi skal lade om, vi skal kun bruge 1 Chromebook. Jeg er bare glad for, at det ikke går ud over mig, mand. Kasper, du har ikke givet mig den. Det har jeg jo ikke. Olli. Prøv lige vent. Viser jeg bedst sådan her, eller... Okay, Olli, du skal sidde herovre. Ja. Sådan, så man kan se, sådan, så vi bedre kan se det. Ja, kom lidt tættere på. Ikke spyt på mig, vel? Skal vi nok lade være? Når I griner, så spytter I. Kom her. Så er vi klar. Og så har du lige den her, som du bare filmer os med, og så tager du, så finder du med den anden. Du kan lige bare sidde sådan her. Okay, du ser den. Du filmer direkte op i luften. Hvem tror du? Du filmer kun på Kasper. Du filmer Jesus. Og lige lækker grin, du ryster helt vildt, og du filmer kun mig. Kom du lidt længere til venstre. For dig.
Nej, Du skal dreje den. Du skal dreje. Nej, sådan der. Hold kæft, du er dårlig kameramand. Det skal du ikke være. Bare info. Ja. Vi prøver lige igen. 3 runder. Okay. 2 runder endnu. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. I believe I can fly. Patrick, har du vand i munden? Okay, tredje og sidste runde.